Ja, jeg er uddannet vækstlærerinstruktør. Jeg er ikke uddannet for flere. Okay. Og hvad er kommet til at tænke på? Jeg er så på det andet. Ja. Er det samme størrelse med jer, eller? Nej, vi har kaldervægge på mange forskellige størrelser. Ja, okay. Er tårnet et 11 meter? Og det højeste tårn, vi har i Næstved, er 11 meter. Ja, okay. Ej, det er det, der holder her. Bare lige med at smide op til næste dag. Ja. Jeg kan godt se, at du må holde det også i klippet og revne der. Kom op i hånden der. Det er jeg også nødt til. Ja. Ja, jeg skal bare have en lang arm i hvert fald. Yes. Stift fod. Op på den anden, så kan du løfte lidt op. Ja, det er jo lidt højt. Fæstet. Fæstet. Og der er gode hold på, altså.